Hej Claus, der kommer kører og se. Ja. Nej, Det behøver I sgu da ikke at gøre. jeg troede, det var grinen, er det ikke? Hvad? Jeg troede, det var grinen. Tillykke med en. Jo, tak. Jeg har helt fået en. Nej, det er super. Og så flytter jeg en stand, så vi kan tage det. Her! Ja. Du kan have øget det hele. Det er vi jo alle sammen. Det er hårdt. Er der pause? Det er hårdt. Ej, vil jeg være koncentreret? Jo. Godt kørt. Ej, hvor er det fantastisk. Giv mig fingeren. Godt kørt. Ja, lige hallo. Fan. Den fede her til sidst. Er det op ad bakke, var? Ja, jeg har ingen problemer i den. Det er op ad bakke. Nej, det skulle jeg ikke have gjort. Det skulle jeg ikke have gjort. Nej, det skulle jeg ikke have gjort. Det er godt meget. Hvad er navnet, Michael? Har du den? Ida spørger om ikke, eller...